hvis vi kører på det. Five, 4, 3, 2, 1. De var allerede. Yver. Hvor er med? Hjælp, kom væk. Fint. Og i bossen nedad. Dreng, jeg lægger lidt. Nej, det er fint nu. Bolden er blevet dræbt. Chakram. Jeg holder den bare ind til wind. Spil. Bossen. Ja, til lort der. Nick. Så går de amok. At Bedste pasning. Fokus. Tag bolden og tag den healer. Spred ud. Rest Nick. Blunds og Flop. Øver og Pille. Serika og Wemmy. Og pille. Om 3 kommer der Beam. Jeg har Shadow. Åh. Klar til Chakram. Kommer nu. Får dræbt Talon Priest. Kommer bomber. Wind. Tank. Nislo. Jørgen. Fokus, mand. Chakram. What, jeg mistede prok på grund af det der. Nick. Fint. Og i bossen der balance. Så meget. Chakram. Vi skal nok vente lidt, eller Nej, kan vi nå det? nej. Så en bold. Tag bolden op. Jeg har den. Hvad skal den? Bare ind til Kine. Fint at få den. Så fokus siger rigtigt, at den med change, den med lag, altså så den første. Lige stå i midten. Ja. Stå i midten. Tove. Kommer der snart chains. Spred ud nu. Falcon Vigi. Skalle og Falken. Du må bare der ind i Alec, melee. Keen og Blunds. Kommer blast, kom ind og stå. Kom bare ind i melee skaller. Jeg står på den anden side. Skal der sæk? Kom om på blå. Vi tager Shadowfell hvor den ned. ned nu. Falken og Kine. Shadowfell hvor den er. Du kaster bare til mig, når der er Tank, brug din riposte. cooldown. Der er bomber. Kom bomber. Spil først. Skal Ja, interrupt det er bare this? noget fis. Drop den. Personals, den, interrupt den. personals. Drop posten. Fortsæt. Hvor det var eller... Godt lide. Kommer bomber igen. Kast en healer. Kast en healer til spil. Godt. Så får Priest ned.
Gør det før næste bomber. Gem jeres cooldowns nu. Der vil han bruge noget som helst. Lad os få den lille der. Tag Holder den. den. Roterer. Bergs. Nissel. Lyver. Går I lige over planen en gang til? Hvem vil gerne have den? Ja, vi nakker bossen, når det er den går ind i næste fase. Og det bliver Keen, der har bolden. Den interrupter og spiller. Særkram. Og vi står i række, Særkram. og vi er spredt. Jeg ved så ikke, om vi skal samle chains, eller hvad vi skal. Nej, Det det skal skal, vi. det skal vi ikke. De skal jo ned i enden, før de kan 30 nå sekunder. Så bossen. vi gør den under. kløder bossen dernede af imod, når før Ja. vi... Okay. Terrorson. Husk, man skal stå ved kanten for at komme til DPS-post. Jeg tror nok Ja. godt. Ja. Det bør skal kaste. Bløns. Og husk at være spredt. Skal vi lige tage det sidste wins? Bare helt safe. Ja. Jeg holder den der. Der kommer Chakram nu. Ja, rolig i bossen så. Ja, stop. De burde også flytte bossen dernede af, så de bare kan skyde. Ja, Roligt. stop helt. Tag bossen ned. Hvorfor du begynder at flytte bossen dernede efter Bergs? Ikke DPS, der er wins Bolden er først. smidt. Ikke DPS. Hvad er det? Frem med bolden. Sådan noget. Han pusher på 20, er det ikke det? Jo. Jo. Ja, ikke Okay, ikke Jeg så- skal, jeg skal vinde Næste hurtigt. Flop. Troels. Hvem har den? Jeg kan ikke se det på mit. Dyrlægen. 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 Kom nu. Kast til dyrlægen. Der var han. Jeg må gerne pushe Så, nu. vi pusher den. Ja, vi skal range Ned ned på ved en række, bossen, ikke? helt ned til kanten. Ja, kom hen og så rækken. Kan vi lige skal på den? Bloodlust. Bloodlust. Fuld nu giv den. Kan man ikke. Så får hvad Hvis du tager Fellraven. Yes. Personals. Der kommer bomber. Personals. Hvem har Skal den? jeg skal jeg Fint stå valg. Fell? Spred ud med chains nu. Chains spreder jeg ud. Ranged. Og så stille med til. Fuld ny boss. De er stående i midten. Kommer bomber. Spil den. Så kommer der interrupt. Sidste Skal jeg personals. sagt Alle i bossen. Spil ikke Cry. Han smider nok. bolden. Chakram. Jeg står ude ved kanten. Pas på. Spil. Yes! Easy! Det var han, ja. Hørte. Er der nogen, der skal have nogle ringe? Oh my god, den ring der, den er så Jeg er syg. fucking Så er der svær. ring til healers.